Niet ja, dat doen we niet anders. Nu is het toch misschien als op die. Yaklaşık onun toyupu, adakın toyupu nişanı toyupu. Dawaru apat sido kunyul tepat sido toyo hindi ako sido sa kotisan niyo. René, og jeg underviser i dansk, og næste år skal jeg også undervise i filosofi. Jeg synes, alle eleverne er sjove, og grønlandske elever er næsten altid glade. Og også selvom man nogle gange giver dem svære opgaver, som de ikke har lyst til, så smiler de af. Det synes jeg. Anja, vil du gøre? Jeg vil gerne have en bedre uddannelse. Иринеартитсуут суллисситтуартартууппут аама писимиарталиараммиарааннисо анеққартариақаннилагут кантинуми писимиарсинаавгут атуартумаани атарқатигиссуарпут Kemi og fysik på A-niveau i Hasset som det eneste gymnasium i Grønland. Nibidaqsartaruit ama atuarpiukkistornerani mani pisimaaqataaliinaavut. Kiumitekus. Jamen altså først skal vi lige snakke lidt om dine fremtidsplaner. Fordi man kan sige, forskellige studieretninger passer jo til forskellige fremtidsplaner. Kiva, gente, con ese sin